Shout out. Hey friends, og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg i min bil i lufthavnen sammen med The Johns. I dag der skal jeg til Malawi sammen med Folkekirkens Nødhjælp, og det er i forbindelse med Danmarksindsamlingen, som bliver vist nu her lørdag den 2. februar. Og til Danmarksindsamlingen 2019, der samler vi altså ind til udsatte piger. Og i den forbindelse skal vi altså til Malawi, hvor vi skal ned og snakke lidt om det her med, at i Malawi der bliver rigtig mange unge piger giftet væk. De har vist lige indført en ny lov med, at man skal være 18 for at blive gift, men ellers har der været piger ned til 10 år. Karna Buttensjøen, Jojo fra radioen og nogle mennesker fra Folkekirkens Nødhjælp. Vi skal altså til Malawi i dag, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Vi har en mega lang rejse i dag foran os, men nu vil jeg altså gå ind og mødes med pigerne. Og så er det egentlig bare at stige afsted til Malawi. Vi er der sådan i morgen formiddag på et tidspunkt. Det bliver rart endelig at være der. Jeg er ikke så god til de her rejsedage. Vi er endelig landet i Malawi, efter verdens længste rejsedag. I lufthavnen blev vi hentet af Finn, og Finn han har boet i Afrika i 22 år, og han kender alt til Malawi og deres problematik med de her unge piger. Jeg ligner dødspølse lige nu. Vi er endelig kommet til vores hotel lige uden for Lilongwe. Jeg har taget et bad. Jeg er så ren lige nu. Nu vil jeg altså gå i seng og sove, og så i morgen så står den på en hel dag. Godnat! Godmorgen, venner. I dag der skal vi noget mega spændende. Vi skal nyere ud på en fødselsklinik. Glæder jeg? Ja. Det gør vi. Yay! Her er så mudret, at vi altså skøjter igennem. Ej. Er du okay deroppe? Vi havde de vildeste køreture. Der er kun én asfalteret vej i Malawi, som går fra nord til syd. Så resten af tiden sad vi sådan her og klamrede os til sæderne, fordi det var så bumpy. Nu er vi kommet ud til fødeklinikken, og Jojo hun skal igennem til radioen lige om lidt, så vi venter lige på, at hun har snakket lidt i radioen, og så tror jeg, vi skal lidt rundt og se her. Og lige da vi trådte ud af bilen, da de mennesker derovre, de var sådan, hvide mennesker. Vi startede med at blive vist rundt på den her fødeklinik, som ligger i et ret øde område, hvor kvinderne nogle gange skal gå med deres små bitte børn i op til 6 timer for at komme frem til fødeklinikken, og de tilser mellem 300 og 400 kvinder om dagen. Her blev vi lidt undervist i de forskellige former for prævention, som de kan tilbyde de her kvinder, blandt andet de her female condoms, fordi at der i Malawi ikke er særlig mange mænd, som gider bruge kondom, så opfordrer de ligesom kvinderne til at tage sagen i egen hånd og bruge de her female condoms. Vi så blandt andet også et gynækologisk stue, hvor kvinderne ligesom ligger og bliver tilset. Vi kom desuden ind og så en fødestue, og noget af det vildeste, jeg synes, var at se, hvordan det her udstyr, det bare sådan lå. Fordi her på den her fødeklinik, der har de hverken rindende vand, eller de har elektricitet. Så den måde, de ligesom steriliserer deres ting på, det er via noget varmt damp. Det her det er blandt andet sådan en fødselskit, som bliver genbrugt fra kvinde til kvinde. For mig der satte det simpelthen bare tingene så meget i perspektiv at se, hvordan de her kvinder de skal ligge og føde her, og man kunne ikke lade være at sammenligne med de danske hospitaler. Den unge mor, som I ser her, hun havde netop født sit første barn, og nu lå hun altså på den her lille barselstue, hvor kvinderne kan få lov at ligge nogle dage efter de har født. Og så blev jeg simpelthen nødt til at vise jer den her baby. Det er en lille dreng, han hedder Paul, og Jojo og jeg, vi var smask forelskede i ham. Jeg er nået til det punkt på dagen, hvor jeg skal tisse. Og prøv lige at se det toilet, som jeg skal til at bruge. Der er jo ikke noget løbende vand her, så jeg skal tisse ned i det der hul. Ønsk mig held og lykke. Efter jeg succesfuldt fandt ud af at få tisset, så kom vi forbi en lille skole, hvor børnene var utrolig nysgerrige på, hvem vi var. Vi er lige kommet hen til en skole, vi har spist frokost inde hos præsten. Nu skriver Karna sit navn på noget sand med en pind, og det er sådan det vildeste nogensinde. Dernæst skulle vi ud til en lille landsby, som hedder Hie, og herude der skulle vi altså være over de næste par dage, fordi at selvom den her landsby kun har omkring 60 husstande, så er der altså alt for mange tilfælde af unge piger, som er blevet giftet væk i en meget ung alder i den her landsby. Så der skulle vi altså ud og snakke med nogle forskellige piger, og den første pige, vi skulle møde, var Bridget. Hun er 15 år gammel og er lige nu gravid i tredje måned med sit første barn. Og Bridges historie startede med, at hun blev smidt ud af sin stedfar sidste år, fordi hun ikke var blevet gift endnu. Så hun blev tvangsgiftet for en brudepris på omkring 200 danske kroner, og bor nu hos en mand, som dagligt slår hende, drikker og altså har gjort hende gravid mod hendes vilje. Og Bridges eneste drøm er bare at komme tilbage i skolen, og hendes allerstørste drøm er at blive lærer en dag.
Oven på mødet med Bridget, så gik jeg mig lige en tur, og her kom jeg altså forbi nogle små børn, som stod og pumpede noget vand med sådan en vandpumpe. Snak med Bridget, den gjorde simpelthen så stort indtryk på mig, og jeg tænkte, jeg ville fortælle jer, at det er jo piger som Bridget, som vi hjælper, hvis I støtter til Danmarks Indsamlingen. Det er udsatte piger rundt omkring i verden, som enten er forhindret i at gå i skole på grund af fattigdom, eller f.eks. på grund af tvangsægteskaber. Det er piger, som har brug for hjælp til at starte forfra eller komme videre i livet, og efter at have set, hvordan det er ude i de her små landsbyer, så kan jeg love jer for, at der er så meget brug for hjælp. Og her er det altså et spørgsmål om 5 kroner, som gør, om et barn kan gå i skole eller ej. Men oven på den her dag, så var det altså hjem og sove og ligesom prøve at fordøje alle de her indtryk, vi har fået, fordi det har været en sindssyg dag. Ej! Tryk på den her situation! Der er lidt presset. Kan vi med siden til lige nu? Ja, baghjulen er ved at overhælde på hjulet. Vi glider ikke ned i. Dag 2, og vi har allerede skøjt rundt i noget mudder. Oh nej! Da vi kom ud til Hii igen, der startede vi med at blæse bobler sammen med ungerne, fordi vi har fundet ud af, at det er en meget god måde ligesom at lade dem blive trygge ved os, og de synes, det er mega, mega sjovt. I dag der havde jeg fået lov at følge med rundt hos Melody, og Melody hun er 20 år gammel og har en lille søn på 4. Hun bor i det her hus med hendes mand, som hun blev gift med, da hun var 16 år gammel. Hun ved ikke, hvor gammel hendes mand er, men hun mener omkring 30. Huset har hun pyntet fint med coladåser og forskellige stykker plastik. Hvad skal vi lave, Laura? Vi hjælper med at lave noget vælges af nogle bønneflade. Jeg tror, hun har været ude i marken og hentet dem her. Vi startede med at se, hvordan Melody hun normalt laver mad. Det er det sådan en relish af nogle bønneblade, og jeg synes simpelthen, det var så spændende at prøve at få lov at følge med på hendes dag, for at se, hvor meget den ligesom er anderledes fra en almindelig dansk teenager eller 20-årig dag. Så jeg var med i marken, hvor jeg var med til at få lov at prøve at luge ukrudt, og det var ikke nemt, vil jeg sige. Melody hun kørte derudad, og jeg var hele tiden bange for at ramme de ægte planter. Og jeg tænkte, at Melody hun gør det her 6-8 timer om dagen, er mindblowing. Okay, så vi har fået lov at hjælpe Melody ude i marken i dag. Og Laura, hun er i gang endnu. Jeg har lige fået lov at holde en pause. Jeg har taget en række. Og det var mega hårdt. Jeg fik godt i ryggen, jeg fik godt i ballen. Og Melody, hun har allerede taget sådan 4 rækker. Det er noget godt hakkearbejde, det der, Laura. Ja. Den mig arm, så. Vi har også fået publikum på. Alle de her mennesker, de synes, det er det mest morsomme i verden, at Laura og jeg ikke kan finde ud af det. Efter vi havde luet ukrudt, så skulle Melody have frokost, så vi tog med tilbage til landsbyen, hvor vi startede med at pumpe noget vand, som jeg så skulle prøve at bære tilbage til huset. Og let me tell you, it is not easy, og at de her mennesker gør det uden hænder, jeg vil så gerne lære det, men ingen chance for, at jeg kan. Men Melody, hun skulle altså til at tilberede den her relish, og det gjorde hun ved at starte med at hente noget ild fra en nabohytte, og så derefter så ville hun lave et bål, hvor hun ville koge noget vand, og selvfølgelig skulle vi også lige gøre gryden rent først. Og det her, det er altså Melodies metode, og jeg fik også lov at prøve, og det er altså noget anderledes, end når ens forældre beder en om at tage opvasken og sætte det ned i en opvaskemaskine. Jeg tror, vi skal være meget heldige, at vi har sådan en. Og så skulle vi lige koge den her relish, og det her, det er altså en af Melodies favoritretter. Efter en times tid med den vildeste sådan bumpy kørsel, altså jeg har aldrig prøvet noget lignende, hold kæft, det var syret, er vi nu kommet ud til en lille landsby, som jeg kan ikke, hvad hedder, men den ligger helt oppe i bjergene. Måske derovre. Men en lille bjerglandsby, hvor vi nu skal møde Lenia, som har den vildeste historie, altså. Lenias historie er simpelthen så hjerteskærende, og den startede med, at hun mistede sin mor i en ung alder, hvorefter hun flyttede hjem til hendes moster og onkel. Da hun var 15 år gammel, begyndte hendes onkel at forgribe sig på hende og gjorde hende gravid, og da mosteren fandt ud af, hvad onklen havde gjort, så endte mosteren faktisk med at flytte ud og hjælpe ikke Lenia. Efter mosteren flyttede, så giftede onklen sig med Lenia, og Lenia blev derfor nødt til at blive boende med hendes onkel, som hver dag ville slå hende, og han drak, og han forgreb sig på hende. Og en dag der besluttede hun, at det var nok, så hun tog sin lille bitte baby i armene, og så gik hun i timevis for at komme tilbage til den landsby, som hun voksede op i sammen med hendes mor. Her der flyttede hun ind i det her lille bitte hus, og fandt så ud af, at mosteren, altså onklens ekskone, hun faktisk bor 5 meter derfra og hader Lenia som pesten. Lenia hun er altså nu helt alene i verden, og hun bor sammen med sin lille bitte 2 måneder gamle baby, og det var så hjerteskærende at høre, at hun virkelig ikke har noget håb for fremtiden. Men selvom Lenia kun er 17 år gammel, så er hun fast besluttet på at give sin baby en bedre fremtid og et bedre liv, end hun selv har haft.